Hej og velkommen til Monster Gaming. Det er den stive gud. Så skal vi i gang med noget spore igen. Og det var her vi nåede til sidst. Så lad os gemme, afslutte og komme op på landjorden. Det er nu det bliver sjovt. Bygger ryggrad. Lidt ligesom Sims, at den skriver sådan nogle sjove ting. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Eller ikke Sims. Ja, det gør den nok også. Men SimCity i hvert fald. Der skriver den altså nogle meget sjove ting på vej ind. Kommer med meget mystiske dyr. Op på landjorden. I det her røde vand. Altså hele min art. Det er så her, vi skal leve. Der er en start på en ny dag, og det hele er nyt, mærkeligt og vidunderligt i verden for dig. Du kan mærke luften i dine lunger, mens du strækker dine lemmer på din nye hjem. Landjorden. En anden kamp er begyndt. Jeg kan simpelthen ikke læse, hvad der står. Nu har du et væsen, omgivet af dine redde kammerater. For at udvikle dig, skal du møde andre væsener på planeten, tjene DNA-point, derved stige udviklingsbølgen. Lad os se nærmere på den. Og nu ringer min telefon lige. Det er et øjeblik, folkens. Så er vi kommet i gang igen. Ja, jeg havde lige et hurtigt lille pause, fordi min telefon ringede. Denne bjælke viser dine fremskridt. Du følger den ved at etablere forhold med andre arter, eller angribe den, så de sidste er uddøde. Lad os se på dine første mål. Her kan du se dine mål, som dette mål angiver, er mad afgørende for din overlevelse. Sjovt nok. Lad os se, hvordan du udforsker omgivelserne og finder noget. Jeg kan både spise frugt og kød nu. Find nye arter for at udvikle dig. Yes. Hold højre mus til sådan noget. Så kan jeg simpelthen dreje kameraet. Køn er jeg ikke. Det første jeg gør, det er lige gemmer. Fordi jeg oplevede nemlig, da jeg optog med det andet program. Der sad jeg optog, og jeg havde optaget 3 timer, eller sådan noget, 2,5 tror jeg det var. Og lige pludselig så crashede jeg mit spil. Og så var der ikke gemt noget, fordi at den autogemmer på ingen måde. Lagde jeg lige et æg, eller hvad? Nå, det ved jeg ikke, om det var mig. Vi skal altså ud og finde nye, hvad hedder det, dele, så jeg kan udvikle mig. Og det er altså sådan nogle lysende ting her. Nogle kjogler. Der er altså nogle andre fødder. Hvad er det her, du har fundet en ny del? Forestil dig alle de seje ting, du kan finde på endnu større væsener eller skeletter. Okay. Så kan jeg altså klikke på pegningskaldet herunder for at finde din mage og gå til væsens egenskaber. Her kan ændre dit udseende til for et dele, du har fundet. Men jeg vil altså ikke lige sætte en ny del på, for jeg har altså kun 5 DNA. Og vi kan altså gøre det, vi kan charmere, eller vi kan synge. Og vi kan altså bide, og vi kan spytte. Det er det, vi kan lige nu. Og kan jeg komme derop, eller hvordan? Nå. Det er lidt et problem. Så skulle man måske have lavet den høj, så man kan nå de der. Ja, ja. Og der ligger noget herovre, kan jeg se. Spiser vi altså nogle frugter. Sådan der. Det var altså en slags mission. Om man kan sige opgave. Mød andre væsener. Vi spiser lige den der med. Det ved den ikke. Nå, så lader vi være med at spise den. Der kan man altså se hernede på det lille kort. Der er et ukendt art. Herovre. Og der kan jeg altså vælge, om jeg vil angribe dem, eller jeg vil være venner med dem. Den har 6 i liv. Jeg har altså 10. Så jeg tror altså, vi går og laver angreb. Lige se, hvad der står her. Hvem er det? Du har mødt en ny art. Er det venner eller fjender? Du kan angive din tilstand og enten synge eller snige dig mod din nabo. Denne tilstand angiver, at du vil angribe eller associere med et andet væsen. Før du så skal du klikke på den grønne knap for at være venlig og rød for at vise tænder. Brug derefter færdighedsknapperne.
Du har fået en speciel færdighed for denne. Gennemført celle. Klik på denne knap for at bruge den. Det er altså et voldsomt prøvel. Det vil jeg altså ikke. Jeg vil hellere snige mig. Det kan jeg, ikke. Jeg kan ikke snige mig. Så derfor så spytter vi bare. Og så napper vi den bare. Gode ved spyt, det er altså, man kan nå at fjerne noget liv fra afstand. 7 gav det alligevel. Godt gået, alt godt til den, der venter. Du er godt på vej til en større hjerne og mere intelligent. Det var da meget godt. Så kan vi altså spise den. Og den må bare ikke helt død. Prøv lige den der lille bitte mund. Så de andre, de er altså ved at være bange her. Ja, 2 af de her mærkelige dyr. Og de flygter da godt nok meget. Så får man altså 20 DNA i belønning. Så det vil vi da gerne have. Sådan der. Spiser vi lige. Vi skal lige videre. Vi skal lige finde de andre her. Der. Det var måske en anden art. Oh, eller hvad? Nej, det var den samme. Det er godt nok. Sådan der. Så fik jeg altså 20 DNA. Spiser vi lige, så vi kan få noget liv. Er der et væsen herovre, der er fjendtlig simpelthen? Wow, den kan også spytte. Det kan vi også. Spørgsmålet, om den byder hårdere end mig. De er altså nogle hårde nogen. Sådan der. Fik vi altså noget nyt. Skal vi altså spise. Men ja, 2 mere, så får jeg altså 25 DNA. Så kan jeg altså begynde at udvikle mig. Hov. Ja, jeg tænker, jeg vil lige se, om der er nogle nye ting her. Det var der. Hvad har vi her? Klippeklør. Uha. Og nogle andre klippegør, tror jeg. Skal vi lige se, hvor de var henne. Det var vist derom. De er her. Man kan altså spytte ret langt. Sådan der. Så nåede jeg altså ikke miste så meget. Jeg fik alligevel 7 DNA. Det giver altså meget godt. Så, angrib. Dø, dø, dø. Sådan der. Så fik jeg altså 25 DNA. Og jeg kom fluer herover ved den anden døde. Jeg synes altså, spillet er ret godt lavet. Altså, små detaljer og sådan noget. Det synes jeg. Sådan der. Fik vi nogle nye ting. Jeg har 93 DNA. Kunne godt være, at vi skulle tage hjem af. Men vi går lige videre her. Den har kun 6 liv. Og heroppe kan man se stats, hvad de har. Okay. Det ligner nogle snegler en art. Dem spytter vi altså også på. Jeg er mest venlig. Så. Det var ellers alfahan. Der kan vi altså få 20 DNA ved at lige nakke 2 mere. Det var altså også lækkert. Og så skal vi altså til at lave nogle forbedringer. Så, angrib. Så vi kan se det bedre her. Og nu vokser jeg altså lige en gang. Så fik jeg en lidt større hjerne og mere intelligent. Det er jo ikke helt skidt. Mere hjerne. Du er nu blevet lidt klogere og har taget dit første skridt mod... Hvad står der? Sansens væsen. Du har fået evnen til at lokke en allieret til at slutte sig til din flok og hjælpe dig i fremtidens eventyr. Flokmedlem hjælper dig med at angribe eller civilisere. Bemærk, at du har kun plads til én
Civilisere med en allieret, vil dette væsen slutte sig til sig. Så kan det altså slutte sig til mig. Men først skal vi altså lige have nok en mere af dem her. Fordi det giver altså lidt 10 DNA belønning. Nu har jeg altså fået 15 i liv. Sådan der. Så skal vi altså overhente den her. Se hvad der er i den. Det er spændende. Nogle andre klippeklør. Dem får vi mange af. Jeg tror, vi bevæger os hjem af. Til min egen art. Jeg kan ikke engang hoppe. Fordi jeg har ikke noget, der gør, at jeg kan hoppe. Vi ser, om der er kommet noget spændende her. Det var der ikke. Og det er altså mit brød. For at vise, at jeg er fændende. Men det er ikke det, vi skal. Det er paringskald. Hvad er det så for en, jeg skal? Det er den her over. Det kan være, jeg kan blive venner med dem ved siden af mig. Så kan vi altså lave udseende om. Se om jeg ikke kan få lavet den lidt kønnere. Kan jeg lige nuppe en tøj energidrik, mens lige fjerne musen. En ny spilledel at lege med. Prøvetur. Prøv dit væsen, før du vender tilbage til planeten. Så kan man altså prøve at se, hvordan det er at gå rundt. Om man kan... ja, lave en masse sjove ting. Tag billeder af det. Film et eller andet optag. Ammunition avatar. Er det muligt at lave baggrunden? Men det er ikke det, vi er interesseret i. Vi skal have altså nogle klippeklør på. Hvad er så forskellen på dem her? De er lidt dyrere. Og, se her. Der er altså også noget herovre. Så jeg lige. Der er nogle andre fødder. Jeg tror lige, vi fjerner lidt her. Nu er bare en svævende ting. For jeg synes faktisk, de der ser meget godt ud. Så skal lige se, hvordan de andre ser ud. Ej, jeg tager dem med pikene på. Jeg har ikke lige... Jeg kunne godt tage to stykker, så får jeg... Jeg får ikke engang mere fart. Up. Men det ser lidt bedre ud, end det der. Men vi skal altså også... klippe. Vi skal lige se. Vi skal altså også have nogle arme. Så skal vi nok lige have rykket øjnene lidt. Ved du, vi smider lige øjnene væk. Så vi lige den der. Vi skal altså have lavet lidt om her. Nu vil jeg gøre sådan her. Vi er lidt større væsen. Up. Åh, hold da op. Så man kan altså blive... Wow. Og ja, man kan blive stor. Så kan jeg sgu da nå det op på grenen i hvert fald. Hold da op. Men kønt er det ikke. Så vi gør den lige mega lille. Nej, den skal være lidt større. Og så fik vi også et lille hoved. Yes, vi skal i hvert fald have nogle øjne. Forandre munden. Vi skal have noget øje. Hvor har vi øjne? Og meget der. Er det øjne? Rykker lige den der. Der. Er det øjne? Det er øjne. De er ikke særlig kønne. Det er det der heller ikke. Det der gør ingenting. Der er nogle andre fødder, vi har fået her. Der kan man hoppe, danse. En i fart. Hvad har vi fået her? Oh. Poesi og helbredelse. Slå og poesi. Altså kløerne herude.
Har 53. Ved ikke lige, hvad vi skal have. Altså også noget her. Stormangreb. Stormangreb 2. Spyt 2. Der kan vi se herovre, vi har spyt 1. Så den her, det var den, man spyttede med. Den fjerner vi, fordi vi kan altså få spyt 2 nu. Og bide, det er altså den her, hvor munden så er henne nu. Den ligger herunder, eller hvad? Jeg kan sikkert finde den mund mere. Det er sikkert, fordi den er helt forældet. Så den mund smider vi altså. Det gode ved den mund, det er jo, at vi kan æde blander også. Men, hvor vi bliver rent kødæder. De er altså ens niveau af det hele. Det ligner lidt en abe. Prøv lige noget andet her. Det er heller ikke. Ej, ved du hvad, jeg tror vi tager den her. Ja, det kan man altså også. Tror vi Det er da utroligt så mærkelige ting. Jeg forestiller mig, at man kan høre at bruge mange timer på at lave en masse grimme ting. Og sjove ting. Nu vil jeg altså lave det større og mindre. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg kunne få den her lidt. Jeg skal nok have munden. Jeg synes altså, det ser mærkeligt ud. Ved du, vi prøver altså at tage den her mund i stedet for. Den ser satme også mærkeligt ud. Kan man så ikke sætte øjet ovenpå? Jo, det kan man godt. Det var bedre. Så tror jeg måske godt, vi kan gøre den en lille smule mindre. Der. Jeg kan også lave to hoveder. Hey, det ser altså virkelig mærkeligt ud, nogle af de ting, man gør det her. Kan jeg ikke komme zoom længere ind? Ja, no. Man kan ikke gøre det på skånen, det plejer man ellers kun. Og så zoomer man altså ned i bunden. Lidt dumt. Når vi har øjet her. Gør så, han kigger indad, så man ikke kan se noget. Gør også gøre så, det er to øjne. Det ser virkelig mystisk ud. Jeg tror, ellers skal man lave to øjne. Ser den virkelig skilleret ud? Eller hvad? Sådan her måske? Ja. Begynder at ligne noget. Hold da op. Ja. Nå, så fik vi der øjne på. Det er nogle ører. Men de gør ikke rigtig noget. Så det venter vi altså med. Se, vi prøver lige, hvad var det den her? Den var noget social ting, og det der var noget turbo. Det vil vi altså lige af. Så prøver vi altså lige se. Det er så der, man skal gå meget op i social, eller hvad man skal. Her er der spyt. Hvor skal vi kunne spytte fra? Fra hagen, eller hvad? Kan man lave den mindre, eller hvad? Nej. Så kan man sætte den som næse, men den er lidt stor som næse, synes jeg. Kan man så sætte øjnene udenpå? Nej. Så kan man altså trykke Ctrl-Z, har jeg nemlig fundet af, det er ret smart. Vi sætter den som hat. Zoomer vi lige det ud. Så har han fået en fin hat. Får virkelig grimme farver, når man drejer den. Sådan der. Så har der en fin hat på os. Den kan altså spytte, så må jeg håbe, den kan ramme. Et hurtigt angreb, der affyrer potentielt mod et enkelt mål. Og vi kan altså bide med det her fine ansigt, vi har fået lavet. Så nu har vi lidt angreb. Man kunne også godt lave et stormangreb. Men vi skal også have lidt social færdigheder. Der har vi nu synge 1. Jeg kunne man lave noget charme. Med den her. Det kan vi altså bruge som halespids. Kan man ikke lave den større? Man laver den længere. Og kuglen større. Yes. Oh.
kæmpe følehorn, kunne man også. Åh, hvor ser den dum ud. Nej, ved du hvad, vi tager det som en hale. Ikke to, så ligner sådan en kirsebær ting. Skal det altså ikke ligne. Det er. De er altså mærkelige. Vi har 65 tilbage. Så nu har vi altså to i charme også, så vi kan se mere os ind, så når vi skal have en anden art til at følge os. Vi kan lave andre fødder. Dans, en, hop, fart, stormangreb. Det er også alt som niveau. Der er altså niveau 2 i stormangreb. Få et angreb mere. Vi kan endda pille dem der af. Sæt dem her på. Så koster det ikke noget. Kønt er det dog ikke. Så vil vi altså få et angreb mere. Vi kan både vi kan spytte, og så kan vi storme. Spytte og stormangreb passer bare ikke helt sammen. Hvad kan vi få på klørene her? Slå niveau 2. Og vi har... Hvis ikke noget... Prøv at vi fjerne den. Der. Så er vi altså mange, mange, mange angreb. Hov, det var ikke lige det, jeg skulle. Og ikke særlig meget social. Charme har vi på 2. Kan jeg så ikke få charme højere op? Få noget helbredelse. Jeg laver en slags kvæskal. Den er satme grim. Men den, og den der giver også. Det kan vi sætte som sådan nogle pigge her. Det gør vi. Drejer vi dem lige lidt. Ej, de sidder fint. Ser lidt mærkeligt ud. Men der har altså helbredelse 2. Det er jo ikke helt skidt. Angreb har vi altså rigeligt af. Slå 2 har vi. Man har altså overskud. Men det er nok fordi jeg spiller på easy. Så kan vi altså sætte sådan et par ører eller hvad. Oh. Oh. Vi kan nu lave noget om her. Ah. Nu vil jeg ramme det rigtigt. Det er altså lidt svært nogle gange at se. Det her det er kun udseendemæssigt. Hvad jeg synes, at den begynder at ligne noget. Skal vi altså lave lidt om i farverne, vel? Oh, ved du hvad, vi skal lige prøve at gå rundt med den. Fødderne er altså meget mærkelige. Det synes jeg. Hvad var det, de gav? Jeg skal lige ind og se en gang. Der. Var det dem der? Var dem der? Det kan jeg ikke huske. De der giver også dans. Vi vil også danse. Vi prøver altså lige på de der fødder af. Grimme er de. Hvem er dem der? De er heller ikke særlig kønne. De giver snige. Og der kan vi snige også. Vi har ikke spurgt, men vi kan snige. Det er nogle meget gode ting. Dem tager vi altså på i stedet for. Og så prøver vi lige at se, hvordan det går rundt. Ser meget mystisk ud. Må det altså gøre, indtil vi får nogle bedre fødder. Farverne. Se hvad der er. Tag den der måske. Så den er altså længere om at load det alligevel. Den der. Ser lidt mystisk ud. Jeg synes den er okay. Det synes jeg. Vi tager den her. Sindssygt store øjne, mand. Må lige se. Helt blanke øjne. For at lære, hvordan du charmerer. Så vil jeg trykke på den her. Du vil lave charme. Gør man lige ved at prøve lidt. Mystisk. Nå, så skal vi lære spyt. Du flyver ellers bare op i luften.
og slår vi lige. Altså fire angreb. Det er altså... Kan vi eddermame fyre nogle angreb på, fordi der er altså det cooldown. Stormangreb. Godt den der. Så skal vi vel også lige lære at bide. Nu skal vi lige lære at danse. Åh, hvor ser det dumt ud. Så danser de altså. Og så vokser jeg op og ser lidt mere normal ud. Ja, men det var så det for denne gang, vil jeg sige. Det med en halv time, det er sådan cirka, hvad der lige passer bedst. Ikke? Nu passer det godt, vi er lige blevet færdige. Så tager vi altså et nyt afsnit, hvor vi skal altså over finde vores en anden art til at være i flok med os. Så vi går lige ind og gemmer. Jeg vil simpelthen ikke have, at spillet pludselig forsvinder eller noget af det crasher. Så er der gemt. Kan I have det godt derude?